Jorden for næsten 4 milliarder år siden, slik videnskabsfolk forestiller se den, blev ødelagt af et gigantisk asteroide. En kollision af ufattelig voldsomhed forvandlede millioner af ton sten til glødende damp og fjernede ethvert spor og vand på overfladen av den blå planeten. Lidt efter lidt opdager vi den utrolige volden, som har formet historien om vår oprindelse. For 2 milliarder 200 millioner år siden dækket isen hele planeten i flere titals millioner år og slettede næsten ethvert spor af liv. Derefter kom ilden tilbage for 250 millioner år siden. Vulkanudbrud, som udviklede en exceptionel varme fra jordskorpens dyb, omformede verden vor og forårsagede udryddelsen af mere end 90% af alt levende. Livet på jorden har flere gange været truet af udryddelse, men nu begynder vi at forstå, at disse katastrofale episoderne har været afgørende faser på vejen. Evolutionen har fulgt frem til os. Uden tvivl, takket være de store istiderne, udviklede vores mikroskopiske forfædre se til at blive større livsformer. Enkelte teorier hævder, at det var den voldsomme vulkanske episoden, som tvang vores gamle forfædre til at beskytte sine små i mors liv. Det vi er på denne planeten, skylder vi de ulike strategier, livet har udviklet, for at overleve de forskellige katastroferne, som har hærget planeten. Dette er den utrolige historie, vor historie, som vi opdager i dag. Planeten Jorden, oprindelsens odyssé. I begyndelsen var Jorden svært anderledes, end vi kender den i dag. For 4 milliarder 600 millioner år siden var den omgivet af et tykt lag skyer. Under skyene var planeten skarlagenrød, og atmosfæren var mye tættere end i dag, og lot bare røde stråler trænge gennem til overfladen. Det fandtes ingen kontinenter, og planeten var næsten helt dækket af hav. En anden essentiel forskel var størrelsen, som bare udgjorde en tiendedel af dagens volumen. Situationen var også svært anderledes. Jorden kratsede rundt solen sammen med rundt 20 protoplaneter af tilsvarende størrelse. I dag er denne delen af rummet bare optaget af 4 planeter: Merkur, Venus, Jorden og Mars. Men for 4 milliarder 500 millioner år siden var denne delen af solsystemet overfyldt. Hvordan blev Jorden til den blå planeten, vi kender i dag? Takket være superdatamaskinen ved det nationale astronomiske observatoriet i Japan, har professor Eiichiro Kokubo og hans team klart at rekonstruere historien om denne metamorfosen. I løbet af omtrent 10 millioner år fulgte de 20 protoplaneterne sin bane rundt solen. Men en dag begyndte den kombinerede effekten af deres gravitationskræfter at forstyrre banene deres, og de første kollisionerne opstod. Ved kollisionens voldsomhed smeltede protoplaneterne sammen og skabte et nyt objekt, hvis størrelse tilsvarede summen af de 2 protoplaneterne. Størrelsen på en planet afhænger direkte af antallet kollisioner, som har dannet den. 1 eller 2 protoplaneter var nok til at skabe Merkur. For dannelsen af Venus trængtes 8. Mars kunne have været en gammel protoplanet, som ikke blev udsat for nogen kollision. Satellitten til planeten, hvor blev til som et resultat af disse mødene. Nu er den mye mere kendt for os: månen. Det var altså takket være en præcis række kollisioner, at jord-månesystemet blev dannet slik vi kender det i dag. Hvis protoplaneterne havde kollideret på en anden måde, ville størrelsen på planeten, som nu ligger i jordens bane, sandsynligvis været anderledes. Den kunne have været dobbelt så stor, eller have en masse mindre end halvparten. Den nuværende massen af jorden er resultatet af en successiv serie tilfældigheder. Alligevel var dens imponerende størrelse en af de afgørende forudsætningerne for fremvæksten af liv på dens overflade. Dette har vi lært af at studere vores nærmeste nabo, Mars. De sidste rumfærder har afsløret, at det på et tidspunkt i Mars' historie var et hav der. Afstanden mellem planeten og solen var i udgangspunktet perfekt for at gøre den beboelig. Men Mars voksede ikke under sin formation, og den svage gravitation var ikke tilstrækkelig til at holde på en tæt atmosfære og et hav på overfladen. Hvis størrelsen på planeten vor havde forblivet liden, ville den sandsynligvis i dag sætte øde ud som det marsianske landskabet. Men den massen jorden fik under væksten, gav den en mye stærkere gravitation. Takket være dette har den kunnet beholde sine hav mye længere, og det var i hjertet af disse havene, at livet udviklede sig. Men hvordan så de første livsformer, som dukkede op på jorden, ud? Hvem var vores ældste forfædre? Svaret på disse spørgsmålene findes i et land, som er dækket af is i 80% af året, Grønland. Det var her nær Isua, som betyder stedet, hvor jorden slutter,
og isen begynder, at en af de ældste bjergformationerne på planeten blev opdaget. Denne massen er over 3.800.000.000 år gammel og ligger på en overflade på 4 km i bredde og 35 km i længde. Dette sættet med svarte steiner er unikt i verden, og Isua er det eneste sted på planeten, hvor man kan studere en slik gammel formation på en overflade af denne typen. Det var her de ældste livssporene, som er kendt i dag, blev opdaget. Professor Minik Rosing er forfatteren af denne ekstraordinære opdagelse. Her er steinen, dette vi ser tager os tilbage 3.800.000.000 år i tid, slik at vi kan se, hvordan jordens overflade var på den tiden. I denne steinen, omtrent en kvadratmeter stor, er den svarte striben det, som tiltrækker forskernes opmærksomhed over hele verden. Den indeholder de ældste livssporene, som hidtil er opdaget på planeten, hvor, til trods for en enestående udsigt, kan vi ikke se fossilerne til disse første forfædrene med det blotte øje. Den eneste forskellen mellem dette grå og dette svarte er, at det svarte indeholder karbon, og at karbonet kommer fra levende organismer. Forstørrelsen under elektronmikroskopet viser tilstedeværelsen af en mængde små svarte korn. Dette er karbonpartikler, og analysen deres har vist, at de uden tvivl var byggematerialerne for de organismerne, som levede her for 3.800.000.000 år siden. Ifølge Dr. Rosing må det have drejet sig om enheder, som var knap en 100-del af 1 mm lange, sværtligdagens bakterier. En grundigere undersøgelse af steinene har afsløret nogle indikationer knyttet til deres livsstil. Disse mange mørkere parallelle linjer, som kan ses på overfladen af steinen, blev produceret af akkumuleringen af støv og bakteriekapsler på havbunden. Hvis disse linjer er rette, er det fordi dette sted var beskyttet mod forstyrrelserne, som bølger og strømmer forårsager. For rundt 3.800.000.000 år siden var dette sted en fredelig oase på havbunden, flere hundrede meter under overfladen og langt fra kysten. Og i dybet af dette urhavet udviklede det sig allerede organismer, som uden tvivl hentede de nødvendige næringsstofferne for sin eksistens fra havvandet, samt karbonet, som deres beskyttende skal var lavet af. Dette er den ældste stein, vi kan studere på jordens overflade, og når vi går tilbage i tid med den, ser vi, at det allerede dengang var liv. Uanset hvor langt vi går tilbage i tid, ser vi, at det altid har været liv. Jeg tror, at livet opstod på jorden for omtrent 4.300.000.000 år siden, så snart havene blev dannet, og de nødvendige betingelser for udvikling var til stede. Disse sporene repræsenterer den ældste kendte livsform på planeten, hvor de er det håndfaste aftrykket af livets oprindelse, som opstod i hjertet af et hav på en planet, stor nok til at kunne holde på det. Starten på en lang evolutionær rejse, som etter 4 milliarder år skulle resultere i det moderne menneske. Men det var mange udfordringer, som genstod. Den næste store trussel kom fra verdensrummet. Talrige fragmenter, som aldrig ville nå den kritiske størrelsen for at blive en planet, fortsatte at rejse gennem solsystemet. Og selvom jorden havde opnået nok masse til, at liv kunne udvikle sig på overfladen, havde dens nye gravitation også mangedoblet antallet af asteroider, den tiltrak sig, samt energien, de frigjorde ved en kollision. Energiudløsningen ved et himmellegemes kollision med jorden overgår langt det, vi er i stand til at forestille os. Vi befinder os i Arizona ved Barringer-krateret, kendt som Meteor Crater. Dette enorme krateret med en diameter på 1000-100 meter er resultatet af et meteornedslag, som skete for rundt 50.000 år siden. Men hvad var størrelsen på meteoritten, som traf her? I sommeren 2003 samlede et 100-tals mennesker fra hele USA se her for at fejre en begivenhed. Alle var medlemmer af samme familie, samlet for at fejre 100-årsdagen for købet af dette krateret af deres fælles forfader, Daniel Barringer. Daniel Barringer var en forretningsmand, som havde tjent sin formue på gruvedrift på slutten av det 19. århundrede. I 1903 købte han det krateret med den hensigt at udvinde mængden jern og nikkel, som den gigantiske meteoritten, som skabte det, måtte indeholde. Da Bestefan Min stod på kanten af krateret, antog han, at objektet, som havde truffet her, måtte være mindst like stort som bunden af krateret, altså over 500 meter i diameter. For ham indebar det millioner af ton nikkel af enorm kommerciel værdi, en sand formue. Daniel Barringer bestemte sig derfor for at investere en utrolig sum, nærmere 10 millioner euro, for at starte udgravningen. Han brugte alle tilgængelige midler for at udforske kraterets dybder, men til trods for sin indsats fandt han hverken jern eller nikkel. Han havde gravet i næsten et kvart århundrede, da en uventet publikation satte en stopper for drømmen hans. Artiklen hævdede, at diameteren på objektet, som havde skabt krateret, ikke måtte overstige nogen få titals meter. Skuffelsen var stor. Tvunget til at opgive projektet sit, døde Daniel Barringer kort tid efter af et hjerteinfarkt. Jeg tror, jeg ville gjort den samme fejlen,
git-dimensionerne på dette krateret. Man antager automatisk, at meteoritten måtte være enorm. Faktisk ville et nedslag fra en meteorit på størrelse med dette nettet vært nok til at skabe dette enorme krateret over 1 kilometer i diameter. Man antager, at et objekt af uendelig mye større størrelse traf jorden for 4 milliarder år siden. En asteroide med en diameter 10.000 gange større end Barringer-meteoritten, med en masse, som måtte være 1 billion gange større. Professor Norman Sleep ved Stanford University og hans kollega fra NASA, professor Kevin Sale, arbejder sammen om at studere meteornedslag, som kolliderede med jorden for 4 milliarder år siden. Men den intense tektoniske aktiviteten på planeten Vor har for længst visket bort de ældste kratræne fra overfladen. Månen har ingen tektonisk aktivitet, og overfladen har bevaret sporene efter de ældste kollisionerne. Professorerne Sleep og Sale har forsøgt at deducere antallet nedslag på jorden, baseret på deres studier. Taget i betragtning forskellen i størrelse og gravitation, har deres beregninger fastslået, at de måtte være 25 gange mere talrige end på månen. Ingenting markerer banen til asteroiderne, som kolliderer med planeterne. Størrelsesforskellen er grunden til, at jorden lider flere nedslag. På samme måde som om jægere skulle skyde tilfældigt i en skov, ville hjortene blive truffet oftere end kaninene. Vi har katalogiseret de største kraterne på månen, og deretter anvendt en koefficient, som tager hensyn til jordens større størrelse. Resultatet viser, at jorden har lidt under nedslag af asteroider på op til 500 km i diameter. Dette er resultaterne af beregningerne med størrelsen på asteroiderne og det sandsynlige antallet kollisioner for hver type. De viser, at jorden kan have lidt så mange som 6 nedslag af meteoritter over 500 km i diameter. Da jorden opnåede sin nuværende størrelse, blev planeten en gigantisk magnet for gigantiske meteoritter. Et objekt på 500 km i diameter, som bevæger sig med 20 km per sekund og stopper på 20 sekunder, mens den frigør al sin energi, producerer en eksplosion af ekstraordinær kraft. På den tiden havde en mikrobe større chance for at overleve ved at installere C på Mars 1 på jorden. Hvordan kan vi da forestille os effekten, som en asteroide på 500 km i diameter ville have, da den traf jorden? Denne rekonstruktion er lavet under vejledning af eksperter i geofysik for at gøre forståelsen af proportionerne enklere. Jorden er repræsenteret slik vi kender den i dag. En asteroide på 500 km i diameter er for eksempel større end nogen af øjne, som udgør Japan. Nedslagspunktet var midt i Stillehavet, mellem Japan og Australien. Asteroidens hastighed var 70.000 km per time, men fordi den var så stor, virkede alt som om det skete i sagte film. Ved virkningen af nedslaget løsner jordskorpen, 10 km tyk, fra mantlen. Noget, som forårsager det, som er kendt som en crash-tsunami, en jordskorpe-tsunami. Den tynde hvide filmen er de 4.000 meter dybe havene. Den japanske øgruppen bliver automatisk pulveriseret. Gigantiske biter bliver kastet ud i rummet flere tusind kilometer fra overfladen, før de falder tilbage på jorden som bomber af stor styrke. Læbekrateret danner en massiv fjeldkæde på 7.000 meters højde. Selve krateret er en bugt på 4.000 kilometer i diameter. Dette er bare de første øjeblikkene af katastrofen. For at rekonstruere hændelsesforløbet har forskerne henvendt C til verdens største kollisionsdatabank, NASA's. Denne vandbeholderen vil simulere havets opførsel i det øjeblikket nedslaget sker. Denne aluminiumsprojektilen på 6 mm vil spille rollen som asteroiden. Den vil træffe vandet med en hastighed på 20.000 km i timen. Nedslaget av dette lille 6 mm projektilen forstyrret voldsomt hele kubikmeteren av vand som beholderen inneholdt. Men den sanne effekten av energifrigöringen i øjeblikket av nedslaget kan bare observeres i sagte film. Her med 6.000 billeder per sekund. I øjeblikket af nedslaget bremses projektilet umiddelbart. Den største delen af den akkumulerede kinetiske energien fra projektilet er nu omdannet til varme, og denne ekstreme varme forårsager umiddelbar fordampning af en enorm mængde vand. Når en asteroide kolliderer med jorden, når materialet temperaturer på mellem 4.000 og 6.000 grader Celsius, praktisk talt overfladetemperaturen til solen. Et eksperiment udført ved Hokkaido-universitetet har gjort det muligt at evaluere opførselen til meteoritten og berggrunden på nedslagsstedet, når de bliver udsat for slike temperaturer. Denne steinen på omtrent 5 mm i diameter har en sammensætning, som ligner meteoritter. Denne enheden vil gradvist øge temperaturen i vakuum til over 2.000 grader. Under påvirkning af den ekstreme varme smelter steinen og frigør en mængde små luftbobler. Steinen som vand kan nå kogepunktet.
Den forvandles da til en gas kendt som steindamp. Når steindampen produceres, udvider den sig i ekstremt høj hastighed, så raskt at den kunne ende op med at dække hele planeten. Konsekvensen af et meteornedslag er ikke bare krateret eller nedslagsområdet, men primært varmen, det genererer i og rundt atmosfæren. Det er denne varme, som er mest ødelæggende. Denne enorme glødende kuppel, som forbliver over krateret i nogle øjeblik efter nedslaget, er steindamp. 100 milliarder megaton stein blev umiddelbart omdannet til damp ved den ekstreme varme genereret af kollisionen. Efter år har blåst seg op til en kuppel, flæter denne steindampmassen ud og spreder sig raskt i alle retninger. Bare 3 timer efter nedslaget i havet, når en ekstraordinær bølge af steindamp med en temperatur på 4000 grader Celsius og en hastighed på 300 meter per sekund Himalaya. Steindampen når nå Amazonas i modsat ende af jordens overflade. Varmen er så intens, at den forårsager spontan forbrænding, og på et øjeblik forvandles junglen til et hav af flammer. 24 timer efter nedslaget er hele planeten dækket af en sky af steindamp ved høj temperatur. Denne skyen vil dække jordkloden i nærmere et år. Havet, livets oprindelse, slipper heller ikke unna katastrofen. Mens steindampen omslutter jorden, bobler havets overflade overalt og begynder derefter at koge. Voldsom fordampning får vandstanden til at synke med en ubegribelig hastighed på 5 cm i minuttet. Søvandet fordamper fuldstændig. Bare saltet bliver igen, men selv dette fordamper raskt. Havbunden ligger nu bare og udsættes fortsat for den ekstreme varme og begynder snart at smelte. Bare en måned efter nedslaget ville jorden have set slik ud under sit tæppe af steindamp. Et enkelt nedslag med en asteroide på 500 km i diameter, og ikke en eneste dråbe vand bliver igen på hele planeten. Da denne hændelsen skete, må alt liv på jordens overflade have blivet udslettet. Og alligevel er vi her. I lang tid troede man, at hver episode af total fordampning havde forårsaget udryddelse af livet, og at livet derefter måtte udvikles på nyt fra bunden af. Men i dag tror forskerne stadig stærkere, at livsformer klarer det at overleve til trods for disse katastrofale episoderne. En nylig opdagelse i New Mexico støtter denne teorien. Denne enorme saltflatten er en saltsø. For 250 millioner år siden var dette område dækket af et hav. En ophæving af den grundfjeldagtige soklen tørkede ud området. Vandet forsvandt, men saltet forblev. En forsker betragtede det som en nyere version af en total fordampningsepisode, og videt se til at studere dens påvirkning på mikrober, som eksisterede på den tid. Professor Russell Breland, mikrobiolog ved Westchester University, har opdaget, at stedet der et deponi for atomaffald ligger i nærheden af saltsøen, tilbyder de ideelle forholdene for hans forskning. Her, i underjordiske tilflugtsrum, deponeres handsker, værktøj og andre forurensede genstander, som har blivet brugt under produktionen af atomvåben. Disse restene lægges i midten af en seng af saltkrystaller på næsten 1000 meters tykkelse, som blev dannet, da havet tørkede ud. Saltkrystaller har en tendens til at ekspandere over tid, noget som betyder, at efter flere århundreder vil de radioaktive affaldene være fuldstændig indkapslet i en saltblok. Hvis saltet kan isolere atomaffald, er det også muligt, at gamle mikroorganismer er fanget inde i det. Ledet af denne intuitionen begyndte professor Breland at undersøge krystallene, tilgængelig fra dybet af disse installationer. Dette labyrintiske netværket af underjordiske deponier har dimensionerne til en ægte by hugget ud i saltblokken. Vækker, tak, alt her er lavet af saltkrystaller. Hvert område er isoleret af et system med automatiske døre. Professor Breland tager sine prøver fra forskellige sektorer i denne labyrinten. Det mangler ikke på materiale, det findes saltkrystaller overalt. Dette er et vældig godt eksempel, efter min mening. Fordi her kan vi se vældig synlige striber og bånd, som hver repræsenterer en vældig liten dråbe af permhavet, fanget i denne krystallen i 200 millioner år. Bakterien, vi fandt i denne krystallen, var hverken levende eller død. Den var i statiske suspension, i en sporetilstand og kunne bare vente. Det mest overraskende i denne tilstand er, at organismen i suspension ikke trænger nogen næringsstoffer, ikke producerer noget affald og kan vente på ubestemt tid på gunstige overlevelsesforhold. Da havvandet fordampede og saltkrystallene dannede seg, fandt disse mikroorganismerne en liten dråbe vand fanget inde i en krystal. Det var deres bedste mulighed til at overleve. Livet er sejlivet. Det er i stand til at opdage de mest uventede stederne for at forlænge sin eksistens. For professor Breland udgør denne sejlivtheden selve essensen af livet. Det, som imponerer mig mest, er livets sejlivhed. Når det først dukker op og etablerer sig på denne planeten, vil det kræve en katastrofe af en uforståelig størrelse for at udslette det. Men episoden af total fordampning, som fandt sted for 4 milliarder år siden,
må have været mye mere ødelæggende end en enkelt tørke. Varmeintensiteten fjernede vandet, men også saltet fra havbunden, og proteinene, som er byggesteinene i livet, brydes ned, når temperaturen nærmer sig 150 grader Celsius. Hvordan kunne det livet overleve under slike forhold? Teamet til professor Sleep har opdaget en uventet løsning på dette problem. Et habitat begravet mye dybere end saltkrystalline. Denne grafen viser temperaturfordelingen på jordens overflade. Varmen kommer fra planetens kerne, så de dybere områderne, eller de som er der nærmere en undersøisk vulkan, er de varmeste. Jo nærmere man kommer overfladen, desto mere aftager temperaturen. I de grønne områder overstiger den ikke 100 grader. I de blå ikke mere end 50 grader. Så længe organismerne holder sig i det blå område, vil proteinerne deres ikke tage skade. Som en konsekvens af episoden med total fordampning, kan havbunden nå 2000 grader Celsius. Varme, som gradvist diffunderer til de nedre lagene. For at udføre denne beregning, inkorporerer professor Sleep parametre, som hastigheden på varmespredningen i grundfjeldsrokken. Varmen spreder sig langsomt, men uundgåeligt i et tempo på 1 meter per år. Men denne simulering afslører et overraskende fænomen. Bare områdene nær overfladen ser ud til at lide af en temperaturøgning. I løbet af de 10.000 årene efter nedslaget er det fortsat blå områder. Enhver organisme, som levede 1 eller 2 kilometer under jorden, ville være rimelig tryg. Varmepulsen var der ikke længe nok til at kunne nå slike dyb. Det er samme fænomen, som når vi steger et stykke kød. Vi kan ikke stege det på 1 minut, selvom vi udsætter overfladen for høj varme. Indsiden forbliver kald, men kan livet finde tilflugt flere kilometer under jorden? I Sørafrika har dette spørgsmålet allerede fået svar. Vi er inde i en guldgrube. De dybeste sjaktene går ned til 3.500 meter under jorden. 400 ton guld udvindes hvert år fra de sørafrikanske grune til en markedsværdi på 4 milliarder euro. Disse tallene forklarer tydeligt, hvorfor den dybeste sjagten, som mennesket har gravet på denne planeten, findes her. Den bruges selvfølgelig til udvinding, men huser også et forskningsprojekt på underjordiske mikroorganismer. Før byggingen af denne sjagten troede man, at dybenes verden udelukkende var mineral. Ingen kunne have forestillet sig, at det kunne eksistere en form for liv her. På denne dybden er det afgørende at hele tiden overvåge metanniveauerne. En overdreven koncentration af denne gassen, som stadig slipper ud mellem sprækkene, kan varsle en nært forestående eksplosion. I dybet af denne verden af stilhed og mørke har forskerne opdaget ubestridelige spor af liv. Vand, som siver fra overfladen, strømmer langs væggene. De er dækket af et tykt, hvidt og svart lag. Et organisk tæppe bestående af forskellige bakterier. Analysen deres har afsløret tilstedeværelsen af arter helt UK jente på overfladen, men de er udstyret med gener, som prædisponerer dem til at udføre oxygenrespiration, noget som virker helt unødigt i deres nåværende habitat. Dette er uden tvivl beviset på, at disse mikroorganismer længe har banet sig væk hit fra overfladen. De har sklid gennem sprækkerne i steinen, til de nåede dette mærkelige habitatet, hvor de har klart at overleve. Tidligere troede man, at ingen form for liv eksisterede dybere end 60 cm under overfladen. Takket være studierne udført i dybden af denne sjagten, ved vi i dag, at levende organismer kan findes 3.000 meter under jorden. Hvis vi havde tilgang til andre så dybe steder, ville vi sikkert finde spor af organismer, hvis organiseringen ville være lig den, vi har observeret her. Underverdenen har uden tvivl været livets store tilflugt. For omtrent 4 milliarder år siden dukkede livet op i havene og spredte sig umiddelbart i forskellige retninger. Nogle af livsformerne nåede åbenbart jordens dyb, en episode med total fordampning, udslettet utvivlsomt alt liv i havene, men organismerne, som søgte tilflugt langt under overfladen, overlevede. Det er ingen tvivl om, at jorden blev forvandlet til en glødende kugle i en periode, men efter et år forsvandt steindampen, og temperaturen begyndte gradvis at aftage. 1000 år efter fordampningsepisoden begyndte det fordampede havvandet endelig at kondensere i form af regn og falde tilbage til jorden med en hastighed på 3000 mm per år. Disse regnværne, like intense, som de i vores tropiske områder, fyldte de havene på nyt. Akkurat da, dybt under havbunden, overlevede utallige mikroorganismer, blandt dem vores første forfædre. I mere end 2000 år fortsatte regnet at falde med jævne mellemrum, og havene fyldte sig på nyt. Jorden genvandt mængden vand, den oprindeligt havde. En ny verdenshavsoverflade dukkede op på planeten. Nogle af mikroberne i dybet var i stand til at forlade habitatet, de havde indtaget i 3000 år, og tage tilbage det fornyede havet.
Vore forfædre var blandt dem. Til trods for deres mikroskopiske størrelse, kastede de se over disse nye rumne, og ved at gøre det, satte de igen i gang den store evolutionsrejsen, som efter en rejse på 4 milliarder år ville ende op med os. I historien, som fulgte, måtte livet stadig beskytte se mod det ukendte, og slik blev nye evolutionære faser lagt til. Mennesker har ikke manglet sine fjerne forfædres erobringsånd. For omtrent 2 millioner år siden begyndte mennesket sin rejse et sted i Afrika. Derefter forlod det den gamle kontinentet og spredte se over Europa og Asia. For 10.000 år siden nåede det den sørlige ende af det amerikanske kontinentet. Kontinenterne var erobret. Nogen kastede se ud i havets erobring. For 3.000 år siden forlod de Asia ombord på enkle kanoer og nåede øjne i Melanesia og Polynesia. For 1000 år siden nåede de Hawaii, Påskeøer, New Zealand og hele det polynesiske øjriket. Alle landene, som havde steget op fra havet, var beboet af mennesker, men de var allerede på vej mod nye horisonter. Uden tvivl har vi mennesker skrevet ind i vores gener den stædigheden til de første bakterierne, som overlevede episoden med total fordampning. Denne uovervindelige livskraften, som altid driver os til at gå længere. For 2 milliarder til 100 millioner år siden, og det er der en andre gang for omtrent 800 millioner år siden, blev jorden fuldstændig dækket af is. Set fra verdensrummet havde denne enorme snøballen alt udseendet til en død planet. På overfladen regerer det en temperatur på rundt 50 grader under 0. Alt land var dækket af et tykt lag med is, akkurat som i dag på det antarktiske kontinentet. Selv havet havde frosset til en dybde på 1000 meter. Disse store istidene varede i millioner af år og pressede det mikroskopiske livet, som havde udviklet se på jorden til randen af udryddelse. Når al denne isen smeltede, førte det til en fase med intens opvarmning af planeten. Temperaturen steg derefter til 50 grader Celsius. Gigantiske cykloner med vinder, som blåste på over 10.000 km i timen, var nær ved at udslette de få mikroberne, som havde overlevet. Vore forfædre var der på randen af at forsvinde, men de klarede at overleve denne rækken af katastrofer ved at tage et spektakulært sprang fremover i evolutionen. For 2 milliarder til 100 millioner år siden var de bare en type bakterier, men efter den første store istiden udviklede de sig til eukaryote-celler, fortsat mikrober, men 1000 gange større. Senere, for 600 millioner år siden, ret efter den andre istiden, dukkede de første makroskopiske livsformene op. I hver af de store istidene voksede livet i størrelse og kompleksitet. Det er en sammenhæng mellem disse katastrofale hændelser og den pludselige væksten af levende væsener. Hvad om de frygtelige istidene faktisk spillede en afgørende rolle i evolutionsprocessen, som en dag ville give ophav til menneskeheden, planeten Jorden, livet under isen. Når vi refererer til en jord dækket af is, tænker vi umiddelbart på den sidste istiden, som skete for rundt 20.000 år siden. Denne relativt nylige episode kan hjælpe os at forstå, hvad som skete under de store planetariske istidene. Når en istid nærmer sig slutten, smelter isen og lægger steinene den fragtet på stedet. Slik bliver steiner til steiner. Deres tilstedeværelse indikerer, at dette sted engang var okkuperet af en isbræ. Videnskabsmænd bruger disse fænomenerne for at prøve at låse op mysterierne til istiden. Ved at analysere fordelingen af steiner, kan de udlede bevægelsen til isbræene på et bestemt tidspunkt. Dette kartet viser fremdriften til isbræene under den sidste istiden for 20.000 år siden, da mammutene vandrede på jorden. Man kan se, at til trods for sit navn, var de isdækte områderne faktisk ganske begrænsede. I alle de frie områderne havde istiderne knap nogen indvirkning på livet. Faktisk tror man til og med, at de gav husly til et stort antal dyr, som migrerede fra isbræområderne. Men denne istiden havde ingen sammenligning med de store istidene. Denne enorme skål ligger i Canada, nord for Huronsøen. Her blev det fundet mange erratiske steiner, mye ældre end den sidste istiden. Mike Halston jobber for Ontario Geological Survey. I det sidste har han viet en del af sin tid til at ledsage forskere fra hele verden, som kommer for at studere regionen. Dette er det, jeg ville vise dig. Dette er en arkaisk granitblok, som sitter fast i en stein, som er 2 milliarder 400 millioner år gammel. Dette er dannet som et resultat af en istid, som fandt sted for 2 milliarder 400 millioner år siden. Vi kan se mange fragmenter af stein og grus i disse lagene. De blev også transporteret af isbræene. De er glaciale sedimenter. I hele området rundt Huronsøen er det en stor mængde glaciale sedimenter, som er 2 milliarder 200 til 2 milliarder 400 millioner år gamle. Takket være denne opdagelsen
vidste vi, at istider havde sked i så fjerne tider, inkluderet de ved Huronsøen, har glaciale sedimenter på over 2 milliarder år blivet identificeret på 7 punkter på planeten. Men sedimentene alene er ikke nok for forskerne til at bestemme fordelingen af isbræene, som dækkede jorden på den tid. Kontinentaldriften har fuldstændig ændret de oprindelige positionerne. Men en mand klarede at løse dette puslespillet ved at opdage positionen til sedimentene, som nu ligger i Sør-Afrika, 2 milliarder 200 millioner år gamle. Professor Joseph ved California Institute of Technology er specialist på magnetisme. En dag opdagede han den tørre elveleje til denne elven i det afrikanske indlandet. På breddene kan man se et stort antal spidsebærgarter. De er faktisk lavastrømmer, som antages at have størknet for 2 milliarder 200 millioner år siden, og praktisk talt ikke har ændret sig siden dengang. Vi sitter på en lava, som stikker op fra dybet for 2 milliarder 200 millioner år siden i en periode med ekstrem istid. Det er en fordel, fordi når lavaen størkner, bevarer den orienteringen til det magnetiske feltet, og takket være, det kan vi udlede dens breddegrad. Lavaen indeholder mange magnetiske mineraler. Når denne lavaen smelter, orienterer mineralerne sig efter jordens magnetiske polaritet som en kompasnål. Og når lavaen køles ned igen, bliver dens lokale magnetiske orientering permanent registreret ved at lokalisere punktet på planeten. Hvor denne orientering samsvarer med helningen til jordens magnetfeltlinjer, kan man bestemme den nøjagtige breddegraden til stedet, der lavaen lå, da den kølte sig ned. Ved at sende nogen prøver til USA, har professor Kim Smith været i stand til at tyde disse mikroskopiske magnetiske arkiverne. Dette diagrammet viser jorden set fra polen. Polen er i centrum af skærmen. Jo længere et punkt er fra centrum, jo nærmere er det ækvator. Dette er resultatet af prøven af lavaen sendt fra Sør-Afrika. Alle punktene er fordelt perifert på en gennemsnitlig breddegrad på 11 grader. Detektoren viser derfor, at da lavaen, som indeholder de glaciale sedimentene, blev dannet, befandt den sig på en breddegrad nær ækvator. Og finde isbræer på denne breddegraden indebærer, at jo længere nord du går, jo kaldere måtte det være. Dermed var hele planeten frosset til ækvator. Sedimenterne af ækvator blev også fundet i lag, som var 600 til 800 millioner år gamle. Taget i betragtning disse dataene, kom professor Kirchner til konklusionen, at det har været 2 episoder med global istid i jordens historie. Den første for 2 milliarder 200 millioner år siden, og den andre mellem 600 og 800 millioner år siden. Han tror, at under disse episoderne var jorden fuldstændig dækket af is i millioner eller til og med titals millioner af år. Ifølge den nye hypotesen om global istid, så jorden ud som en gigantisk snøball under disse episoderne. Professor Paul Hoffman ved Harvard University har uddybet denne hypotesen. Efter hans mening var episoderne med stor istid mye mere katastrofale end den sidste istiden. Episoderne med planetarisk neddissing havde en mye mere alvorlig indvirkning. De levende organismerne prøvede uden tvivl at finde tilflugt i troperne, men selv på tropenes højde blev havene til slut fanget af isen. Hvor hardt kunne livet have blivet påvirket af disse episoderne med stor istid? Samarbejde med Tokyo Universitetet har tilladt os at gennemføre en simulering, som gør det muligt at visualisere, hvad som ville ske, hvis jorden, slik vi kender den i dag, pludselig skulle lide en katastrofe af denne dimension. Under den sidste istiden nåede isbræene aldrig breddegraden til Tokyo, det vil sige 36 grader nord. I en episode med stor istid ville skyskraberne blive fuldstændig dækket af isen, og islaget kunne nå 1000 meter i tykkelse. I begyndelsen af processen er væksten og isbræene gradvis. Det tager flere millioner år, før de når 20 breddegrader, hvor Hawaii og Cuba ligger. En del af dyrelivet ville sikkert have haft tid til at finde tilflugt i det tropiske helligdomme. Men væksten af isen accelererer pludselig fra 20 breddegrader, og når ækvator på nogen får 10 år. De tropiske områderne bliver også til en verden af is. Temperaturen falder bråt til 50 grader under 0, og livet, som havde søgt tilflugt i disse områderne, bliver også utryddet. Vegetationene forsvinder også, noget som betyder, at den essentielle lænken i næringskæden bliver ødelagt. Uden planter kan hverken planteæterer eller rovdyr overleve. Fastlandet bliver til en ørken uden liv. Havene lider en lignende skæbne. Professor Hoffman mener, at de måtte have fryst til 1000 meters dyb. Kanskje de levende væsenene, som kan svømme, klarer at dykke under isen, til det eneste habitatet, som fortsat er tilgængelige. Men ingen solstråler når dette universet. Alger og plankton, hvis overlevelse er afhængig af fotosyntese, kan ikke leve uden lys. Nedsænket i fuldstændig mørke,
og uden nogen tilgængelig mat, dør fiskene, som når dybdene. Når alle fotosynteseprocesser stopper, ville en episode med total nedising være sådan en forfærdelig hændelse, som totalt ville ødelægge næringskæden og i lang tid forvandle jorden til en øde planet. Hvorfor opstod slike hændelser? Den virkelige årsagen har endnu ikke blivet fastslået, men det antages, at drivhusgassen uden tvivl spillede en vigtig rolle. Vi refererer ofte til disse gasne som ansvarlige for den globale opvarmning af planeten, men vi må ikke glemme, at uden dem ville jordens temperatur være rundt 18 grader under 0. Det, som i dag opretholder en mild temperatur på planeten, er en moderat koncentration af karbondioxid i atmosfæren. Men vi har god grund til at tro, at ret før den første episode med total nedising for 2 milliarder år siden, var det mindre karbondioxid på planeten, end det er i dag. Men hvordan kunne jorden holde på varmen? Dette enorme sumpområde i sørøstlige USA giver os en idé om miljøet, som rådede på jorden på den tiden. Gennemsnitlig dybde i sumpene i Okefenokee Nationalpark overstiger ikke 1 meter, og de strækker sig over mere end 60 kilometer fra nord til sør og 40 fra øst til vest. Dunvery Hill er professor i naturvidenskaben og pensioneret, som i dag fungerer som guide for turister og skolegrupper gennem dette enorme sumpområde og beskriver dets fascinerende egenskaber på en perfekt tilgængelig måde for alle. Hvad slags gas er dette? Barna samler en prøve ved hjælp af en trakt, og nu kan Very Hill begynde magiøgten. Gassen brænder. Det er metan, en brændbar gas, som findes i sammensætningen af gassen, som bruges til køkkenet. Kilden til denne metan ligger i mudderet, som dækker bunden af sumpen. Disse mikrober kaldes metanobakterier. Det antages, at for 2 milliarder år siden levede metanobakterier i alle havene på planeten. Ved at bryde ned organisk materiale frigør de metan. Men metan er en drivhusgas mye kraftigere end karbondioxid. Nogle forskere tror, at det netop er denne metanen, som tillod jorden at holde på varmen. Professor Jim Castings ved Pennsylvania University er en af verdens fremmeste eksperter på jordens atmosfære. Han har opdaget, at selv uden karbondioxid kunne metan alene have holdt temperaturen over 0 grader. Hvis vi går tilbage i tid til for rundt 2 milliarder 300 millioner år siden, før oxygenet dukkede op i atmosfæren, finder vi svært høje metanniveauer. Kanskje i koncentrationer på 1000 per million. Noget, som ville være nok til at kompensere for den svagere lysstyrken. Hvis metanens drivhuseffekt var tilstrækkelig til at holde jordens temperatur over 0 grader, hvordan kunne en global istid opstå? Ifølge professor Castings udviklede hændelserne ses som følger. Dette er jorden for 2 milliarder år siden, før den globale nedisingsepisoden. Atmosfæren havde sandsynligvis en rødagtig farvetone på grund af de store koncentrationer af metan. Hverken planter eller dyr beboede overfladen af kontinenterne på den tiden. Livet eksisterede bare i mikroskopisk form i havets hjerte. Metanobakterierne frigjorde al metanen, de kunne i miljøet. Vore forfædre levede sammen med metanobakterierne, og som dem var de utvivlsomt mikrober. Så opstod en katastrofe i havet. En helt ny organisme, en tilfældig frugt af genetiske kombinationer, dukkede op. Det var en cyanobakterie, en bakterie i stand til at udføre fotosyntese. Den var den første organisme i jordens historie, som var i stand til at bruge sollys til at lage oxygen og andre næringsstoffer. En enorm mængde oxygen produceret af disse bakterierne blev sluppet ud i atmosfæren. Det var første gang, at en massiv mængde oxygen blev produceret på jorden, og dette udløste en voldsom reduktion i mængden metan i atmosfæren. Men lad os gå tilbage til eksperimentet i Okefenokee-sumpen. Metanen hentet fra sumpbunden brændte vældig let. Faktisk er det resultatet af en kemisk reaktion, som opstår, når metan kommer i kontakt med oxygen. Professor Castings tror, at da mængden oxygen sluppet ud i atmosfæren nåede et vist niveau, accelererede reaktionen med metan raskt, til det medførte den totale forsvindingen af sidstnævnte. Ved at forårsage fremvæksten af oxygen, udløste disse mikroorganismerne også forsvindingen af metan, og samtidig udløste de fænomenet med global nedising, som næsten udslettede dem også. Frataget sit varme, beskyttende dække af metan, afkølte jorden raskt og gik ind i en istid. Det samme livet, som havde opretholdt en mild temperatur på jordens overflade, var det, som udløste de store istidene, som næsten førte til dens fuldstændige forsvinding. Hvordan kunne vores mikroskopiske forfædre overleve hændelser, som antages at have varet i flere millioner eller til og med titals millioner af år? På Island har det blivet opdaget et delvist svar på dette spørgsmål. Her findes forhold, som ligner på de under de store istidene. Disse mændene er mikrobarrierer ansat af et privat biologisk forskningsfirma. Professor Viggo Martinsson rejser landet rundt på jagt efter mikrober.
med sjældne gener, som kan interessere legemiddelindustrien. Temperaturerne her nærmer sig 18 grader under 0. Dette islag kan let være 1 kilometer tykt, og landskabet kan perfekt repræsentere en ørkenplanet. Men disse mikrobarriererne hævder, at isen skjuler ægte skatter. Men hvor gemmer de sig så fald? Tilstedeværelsen af hvidt damp afslører deres placering. Ved nærmere ettersyn opdager vi et lille område, som isen har respekteret. Vandet springer ud herfra. Det er en varm kilde. Denne varme kilden er et ægte paradis for mikroorganismer. Når de udvikler C, danner de et tæt organisk tæppe, som egentlig er en ansamling af bakterier. Den består hovedsageligt af grønne fotosyntetiske mikrober, inkluderet cyanobakterier. Rundt dem udvikler sig andre arter, som lever af næringsstoffene, som produceres af fotosyntesen. Uden tvivl levede vores forfædre slik nær cyanobakterierne under de store istiderne. Disse geotermiske zoner er ægte tilflugtssteder for livsformer som disse, det vil sige cyanobakterier, og for et stort udvalg af bakterier, som lever rundt dem. Livet var ophavet til de store planetariske istiderne, og det, som reddede det fra disse katastrofale hændelser, var varmen, som kom fra jordens dyb. Men det mest overraskende var fortsat i vente. Slik må vores forfædre have set ud for 600 millioner år siden, ret før den andre store istiden. Man antager, at de var mikrober, som lignede disse chornoflagellatene, som i dag udgør en del af dyreplanktonet. Hvis vi kondenserer hele jordens historie til et enkelt år, ville vi ved at gå tilbage 600 millioner år befinde os i november. Det var i dette øjeblikket, at den andre store istiden opstod. I mere end 80% af livets historie på jorden var vores forfædre mikroskopiske. Men da den andre store neddisingen tog slut, tog de et enormt evolutionært sprang fremover, sammen med mange andre arter. Vi er i Namibia, Afrika, i et geologisk lag dannet før den andre store istiden. Her blev det fundet nogle svært mærkelige fossiler. De blev opdaget på denne gården. Et sted på denne stegnede åsen ligger det håndfaste beviset på, at livet gjorde et ekstraordinært evolutionært sprang, ret før den sidste store istid. Man kan se svarte tegninger på overfladen af steinen. De her fossiler er jo en organisme, som havde nået et nyt evolutionsstadium. De var 30 cm lange, så de var allerede ikke mikrober længere. Vi vidste ikke, hvad det var. Det kunne like gerne være en fisk som en bregne, selvom det ligner mere på en fisk. Selv videnskabsmændene klarede ikke at afgøre, om det var en plante eller et dyr. Denne fossile livsform er en af de første makroskopiske organismerne, som dukkede op på jorden. Den fra Namibia blev kaldt Eriginion. Den var hverken en fisk eller en plante, men et mystisk dyr, som minder om en menneskemund. Videnskabsmænd tror, det må have levet halvt nedgravet i havbunden. Andre komplekse fossiler blev opdaget i Sibir. Denne er også 30 cm lang. Den blev kaldt Georgia. 5 cirkulære mærker på samme størrelse blev fundet. De er sporene som Georgia Etterlot. Se, når den bevægede sig. Georgia krøb frit på havbunden og fandt næringsstoffene, som holdt den i live. Denne organismen hedder Kimberella, og dens fossil blev også opdaget i Sibir. Dens omrids minder om en skildpadde eller en snele. Et slags tentakel tillot. Den ledte gennem havbunden efter mat. Mere end 100 makroskopiske organismer dukkede op pludselig efter den andre store istiden. Disse organismer kaldes Ediacara-faunen. De er de første makroskopiske organismer i jordens historie, hvor forfædre var blandt dem. De havde også ændret størrelse. Denne fossilen blev opdaget i Australien i 2003. Specialisten, som undersøgte den, erklærte, at denne silhuetten, som minder om et rumpetrold, sandsynligvis var en fjern forfar til virveldyrene, den store familien af dyr med ryggrad, som vi er en del af. Den var 6 cm lang, en størrelse 100.000 gange større end mikroberne, som gik forud for den. 3 milliarder år efter livets fremvækst på jorden, tillot et utroligt evolutionært sprang vores forfædre under størrelser, som var synlige for det blotte øje. Faktisk kort tid efter den første store istiden, for 2 milliarder 200 millioner år siden, havde vores forfædre allerede gjort et lignende sprang og gått fra en enkelt struktur af bakterietypen til en form kendt som eukaryot, 1000 gange større. Den eukaryotecellen var allerede en mye mere kompleks organisme, med en kerne og forskellige små organer. Hvorfor ændrede disse mikroorganismerne størrelse ret efter disse katastrofale episoderne? Svaret på dette spørgsmål er knyttet til en hændelse, som skete efter hver stor istid. Vi er i Kalahari-regionen i Sør-Afrika, hvor verdens største manganforekomster findes. Dette manganet blev afsat her efter den første store istiden for 2 milliarder 200 millioner år siden. På den tiden lå et hav her, og manganet opløst i vandet blev bråt udfældt. Disse grupper har blivet graved af gruveaktivitet. Professor Kirschming, den første, som publicerede hypotesen kendt som snøballjorden,
har besøgt dette sted mange gange for at undersøge det, og har klart at løse gåden om dannelsen af denne manganforekomsten. Manganet her findes i form af manganoxid, NOI, som betyder, at manganet blev udfældt og afsat på havbunden ved Å-C med oxygen. Dette eksperimentet lader os forklare dette fænomenet. Først har vi lavet en løsning, som indeholder opløst mangan. Derefter injicerer vi oxygenbobler i løsningen. Pludselig ændrer væsken C og bliver svart. Oxygen og mangan blander C sammen for at danne manganoxid. Et uløseligt produkt, som deretter fælles ud. Ifølge professor Kim Smith var den pludselige produktionen af en stor mængde oxygen, det som udløste udfældingen og afsætningen af alt dette manganoxid på havbunden, umiddelbart efter den første store istiden. Bare molekylært oxygen, oxygenet som findes frit i luften, har evnen til at oxidere mangan og få det til at udfælde, som dette svarte rustlede. Denne enorme manganforekomsten er beviset på, at en enorm mængde oxygen blev sluppet ud i miljøet ret efter episoden med snøballjorden. Ifølge hypotesen var koncentrationen af oxygen i atmosfæren i jordens begyndelse minimal. For 2 millioner år siden, som følge af den første store istiden, nåede den 1%. Derefter, efter den andre store istiden for 600 millioner år siden, øgte den til 20%, det vil sige næsten dagens niveau. Oxygenniveauerne havde holdt sig stabile i millioner af år, og ifølge professor Kim Smith kunne den eneste hændelse, som forårsagede denne exceptionelle øgning, være den store planetarisk istid. Nå er oxygen en molekyl, som producerer en stor mængde energi. Den pludselige tilgængeligheden af denne energien var utvivlsomt årsagen til, at vores forfædre blev eukaryoter for 2 milliarder år siden, og senere til former af liv i Ediacara-faunaen for 600 millioner år siden. Men hvorfor fulgte en massiv oxygenproduktion de store istiderne? Lad os se, hvordan professor Ken Smith rekonstruerer hændelsesforløbet. Under istiderne var jorden fuldstændig dækket af is, men vulkanerne forblev vældig aktive. Vulkaniske gasser indeholder vanligvis en betydelig mængde karbondioxid. I dag opløses dette karbondioxid naturligt i havvandet. En dag faldt det pludselig ned for mig, selvfølgelig. Karbondioxidet fra vulkanerne måtte fortsætte og akkumuleres i atmosfæren. Havene var da dækket af et tykt islag, og karbondioxidet kunne bare slippe ud i atmosfæren, hvor det akkumulerede C. Da atmosfærisk karbondioxid nåede koncentrationer på 300 til 2000 gange dagens niveauer, udløste drivhuseffekten en brå smeltning af isbræene. Vi går der fra en gennemsnitlig temperatur på 50 grader under 0 til over 50 grader Celsius. Under slike forhold smelter isen ekstremt raskt. Slik afsluttede karbondioxid sluppet ud fra jordens dyb pludselig de store istiderne. Den samme varme fra dybet, som havde beskyttet livet i fortiden, spillede ikke en afgørende rolle i planetens historie. Likevel var forholdene for en ny katastrofe igen på vej til at opstå. Efter isens forsvinding fortsatte drivhuseffekten sit arbejde med at varme op planeten. Ifølge en nylig studie, når havoverfladen når en temperatur på 45 grader Celsius, udløser den et voldsomt fordampningsfænomen, som genererer gigantiske cykloner, kendt som hypercykloner. Det er svært sandsynligt, at slike fænomener herjede jorden umiddelbart efter de store istiderne. Det er muligt, at slike hypercykloner svejbede planeten umiddelbart efter episoderne med global nedising. Lufttrykket i centrum af disse cyklonerne kunne have nået 300 hektopascal, og den maksimale vindhastigheden over 10.000 km i timen. På åbent hav blev det dannet monsunagtige stormer, som derretter herjede kystene. Havene raste vildt, og denne pludselige oprør var det, som til slut skulle øge oxygenniveauet i atmosfæren. På den tid var de dybeste delene af havene fulde af fosfor og andre næringsstoffer udstødt af hydrotermiske ventiler. Under normale tider blev disse næringsstoffene umiddelbart brugt af fotosyntetiske bakterier. Men under perioder med total nedising akkumulerede de C i mangel af organismer til at absorbere dem. Professor Kirsming mener, at ved at røre op havvandet, gjorde hypercyklonerne, at næringsstoffene steg til grundere vand. Dette fænomenet udløste dannelsen af næringsrige og karbondioxidrige suppegryter i de grundere områderne. Når sollyset begyndte at trænge ind igen i havene, var alle forholdene på plads for at fremme en eksplosiv vækst af cyanobakterierne, som havde overlevet nær de varme kildene. Deres energiske fotosyntetiske aktivitet producerede en utrolig mængde oxygen. Grøntfarven invaderede havene, vidne til den ekstraordinære ekspansionen af disse organismerne. Livets drivkraft, som havde overlevet de 2 store istiderne, var i færd med at forvandle planeten. En ny fase i dens historie startede i en verden rig på oxygen,
gassen, som tillod udviklingen af større og mere komplekse livsformer. Hvis jorden ikke havde oplevet de store istiderne, ville livet sandsynligvis været vældig anderledes. Det ville sandsynligvis ikke have udviklet C utover bakteriestadiet. Planeten Vor ville fortsat være en verden af klebrige hav, fulde af stromatolitter, uden at nogen levende væsener havde klart at nå en størrelse stor nok til at bevæge, se og handle. For 2.200.000.000 år siden og 600 millioner år siden udviklede to store hændelser de forskellige livsformene på jorden. Mennesker er resultatet af disse evolutioner. Kroppene vore er det tydelige beviset på dette. Hver af os består af 60 billioner celler, og hver af dem er eukaryotisk. Det vil sige, at hver indeholder en kerne. Vi er en samling af eukaryotiske celler, som dukkede op for 2.200.000.000 år siden som et resultat af den første store istiden. Kollagen udgør strukturen, som disse cellerne pladser os på, og det fungerer som et bindemiddel mellem dem. Det antages, at kollagen begyndte at produceres massivt inde i levende organismer efter den andre store istiden for 600 millioner år siden. Dette er kollagen. Denne substansen syntetiseres af kroppen vor og af alle levende dyr. Dette eksperimentet demonstrerer tydeligt de ekstraordinære egenskaberne til kollagen. Vi har blandet kultiverede celler med kollagen. Til venstre kan vi se, at cellerne med kollagen multiplicerer C raskt. Man kan også se, at de begynder at klumpe C sammen og klæber C til hverandre. Deretter har vi tilsat vitamin C for at skabe et mere gunstigt miljø for kollagenproduktion af cellene, og vi har ladt dem vokse i kultivering i en måned. Et tyndt lag, som ligner på hud, har dannet C. Kollagen er et unikt stof, som hjælper celler med at danne væv. Dette er en celle set gennem et elektronmikroskop, og dette er kollagenet. Når cellen multiplicerer C gennem kollagenet, du har lagt til, danner den en fin struktur i form af et netværk. Andre celler vil binde C til det for at danne forskellige former for væv. Professor ved Smithsonian Instituttet tror, at takket være kollagen kunne livet udvikle C og adoptere større former for 600 millioner år siden. Siden kollagen består af mange oxygenatomer, kunne det ikke syntetiseres i store mængder, før det var nok oxygen tilgængelig i atmosfæren. Det er derfor, man tror, at det ikke dukkede op før efter den første store istiden for 2.200.000.000 år siden, da oxygen først blev introduceret i atmosfærens sammensætning. Men på den tiden blev det meste af oxygenet i atmosfæren brugt til respiration, så det var lidt igen til kollagenproduktion. Produktionen af store mængder kollagen blev først muliggjort ved den enorme øgning i oxygenniveauet, som fulgte den andre istiden. Øgningen i oxygenkoncentrationen efter denne perioden fremmede udviklingen af nye kropsstrukturer, og større og mere modstandsdygtige dyr kunne dukke op. Dette er havet for 600 millioner år siden, ret efter den andre store istiden. Vore forfædre var fortsat mikroskopiske, men de havde allerede taget op en ny udfordring ved at bruge det oxygenet, som nå var tilgængelig i store mængder. Ved at absorbere store mængder af denne gassen, udnyttede de samtidig energien, den gav, men det var mere oxygen, end de kunne bruge. Med dette overskud begyndte de at producere kollagen, myekollagen. De, som havde været mikroskopiske så længe, satte i gang med at producere forskellige typer væv ved hjælp af kollagenet. For første gang i jordens historie dukkede en verden af komplekse og voluminøse organismer op, hvor forfar var en af disse paleozoiske skabningerne, og ved at tilegne sig visse strukturer, som vi fortsat har, tog den et afgørende skridt i evolutionen. På ryggen af denne fossilen opdaget i Australien, kan vi se en linje, som perfekt kan være forløberen til ryggraden, som støtter kroppen vor. Man kan også observere nogle fremspring på hovedet, som kanskje allerede kunne have fungeret som sensoriske organer, og muligens annonceret vores øjne, takket være brugen af kollagen tog vores forfædre. Et stort evolutionært skridt mod større kompleksitet. Når livet klarte at overvinde de store katastroferne, fik evolutionsprocessen, som en dag skulle lede frem til os, en spektakulær acceleration. De to store istiderne, som rammede jorden så hardt, forberedte også vejen, som skulle føre til os. I dag, vi mennesker gør fremskridt på denne planeten. Dag og nat, vi er fuldt aktive i alle verdens hjørner. Og denne aktiviteten er synlig langt unna fra verdensrummet. Det er umiddelbart åbenbart, at denne planeten er fuld af liv. Efter at have kommet hit, har du ikke set denne andre dokumentaren om verdensrummet? Jeg vil ikke savne det her.